Goddag. Goddag. Må jeg komme indenfor? I dag skal vi besøge William og hans familie. Vil du være med med det? Så kom du. Vil du være på Lutteshold? Ja. Kom her. Det her, det er William. Men han kan også se sådan ud. Eller sådan. Når du bliver stor, ikke? Hvad vil du så gerne være? Har du nogen drømme om, hvad du godt tænker at blive? Ja. Fortæl mig om den. Jeg kunne godt tænke mig at være. Mens at William tænker sig rigtig godt om, hvad han godt kunne tænke sig at være, når han bliver stor, kan vi jo lige hilse på resten af hans familie. Her, det er hans ene søster Viola. Og her, det er hans anden søster Smilla. Det er hans mor Tina. Og her er hendes kæreste Line. Nå, lad os lige se, om William har fundet ud af, hvad han godt kunne tænke sig at blive, når han bliver stor. Arbejde på et pizzeria. Har du en stor, eller har du en lille familie? En stor en. Det er min anden lille søster Viola. Og det der, det er mig. Jeg er i gang med at tage en skovtur, hvor hele min familie er. Her i Danmark kan familier se meget forskellige ud. I nogle familier bor forældrene sammen med børnene, men i andre er de flyttet fra hinanden, bor alene eller måske sammen med en ny. Ligesom her i Williams familie, hvor Line er flyttet ind. Er det nødvendigt, man har en familie? Ja, Hvorfor det? fordi det er godt at have en familie. Men hvad laver en familie? En hel familie. Ja. Tager i byen og holder fri og tager på ferie. Okay. Og tager i biffen. Skal jeg stille mig op på? Kan en familie være irriterende? Nogle gange kan det godt. Hvordan er den så irriterende? Det er det nogle gange ved, at en søster eller ens mor bliver sur på en. Nu skal du ikke komme over og gøre noget voldsomt, William. Jeg vil ikke give dig. William er sur og måske lidt ked af det. Han blev uvenner med sin søster Viola, og nu er de begge to blevet sendt ind på deres værelser. Er du klar til at komme ind og blive gode venner med Viola? Man skal jo ikke sige det højt, vel? Viola synes Sara ligner en mørkeblå. Bor du andre steder end her? Ja, jeg bor også i Lyngby. Hvem bor der hos der? Hos min far. Hvordan er det? Du bor i 2 familier. Det er sjovt, Hvorfor? fordi så har man 2 steder at bo, og det synes jeg er rart. Nu sidder jeg. Det var så Williams familie. En af mange familier her i Danmark. Men hvad med din egen? Hvordan ser den ud?